Filosofi i ledelse adskiller sig fra andre bøger om ledelsesfilosofi og filosofi og ledelse ved ikke at være en lovprisning af filosofiens fortræffeligheder i forhold til ledelse og virksomheder. I stedet har jeg lavet en kritisk analyse af, hvad det betyder for ledelsesteori og praksis, at filosofien er blevet appliceret på de udfordringer, man har i ledelse og virksomheder. Når det er en kritisk analyse, så er det fordi, at den ledelsesfilosofi, man lader sig inspirere af i teori og praksis, den faktisk bygger på nogle forældede præmisser, som filosofien selv har forkastet for godt 200 år siden. Filosofi i ledelse er en bog om ledelse. Og det er en bog, der hedder Filosofi i ledelse, fordi det er en undersøgelse af, hvad det er for nogle strukturer i vores måde at tænke på, der går igen og går på tværs af ledelsesteorier og ledelsespraksis. Når jeg har kaldt den filosofi i ledelse, og ikke filosofi og ledelse eller ledelsesfilosofi, som er meget udbredte fænomener for tiden, så er det fordi, at jeg ikke betragter filosofi som et fag, som kan appliceres på forskellige ting. På samme måde betragter jeg heller ikke ledelse som et fag, og derfor så bliver bogen en undersøgelse af alt det, der ligger imellem fag. Alt det, der ligger imellem især discipliner som det personlige lederskab, ledelse af medarbejdere og ledelsesorganisationer. Og bogen er bygget op under hensyntagen til lige præcis de 3 discipliner og er en undersøgelse af det, der går på tværs af dem. Det er vigtigt at udfordre de strukturer i vores måde at tænke på, som går på tværs af ledelsesteorier og ledelsespraksis. Fordi hvis ikke vi gør det, så bliver mange af vores forandringsprocesser til erstatningsprocesser. Og det skyldes, at vi gentager nogle mønstre, som vi har prøvet tidligere, men som vi måske har glemt, at vi har prøvet, fordi vi ikke er opmærksom på, at det er noget, der ligger, man kan sige, dybere end de tiltag, vi gør på overfladen. Så når vi indfører for eksempel værdibaseret ledelse, eller anerkendende ledelse, eller flade hierarkier, eller hvad vi ellers kalder det, så har rigtig mange virksomheder, rigtig mange ledere og medarbejdere en fornemmelse af, at det måske rykker på lidt, men det ikke rykker på nær så meget, som det skulle. Et eksempel på, at vi gentager nogle mønstre, som vi kender fra tidligere, det er for eksempel coaching. Coaching er en meget dominerende bølge, og har været det i noget tid inden for ledelse. Og når vi kigger på det, så er det jo på ingen måde et nyt fænomen, fordi det gjorde de gamle grækere sådan set også. Dengang kaldte man det sokratisk dialog eller protreptik. Men det korte og lange var, at der var et menneske, der stillede nogle spørgsmål til nogle andre mennesker, og dermed satte rammen for, hvad det var muligt at svare på og beskæftige sig med. Og pointen med det er sådan set, at selv når vi erstatter befalingsledelse med coaching i et forsøg på at involvere og engagere vores medarbejdere, så er der i høj grad tale om en magtudøvelse, nemlig den magtudøvelse, der ligger i, hvad det er muligt og hvad det ikke er muligt at beskæftige sig med. Det, der er meget vigtigt i forhold til at udfordre og bryde nogle af de her mønstre, som altså gør sig gældende på tværs af ledelsesteorier og ledelsespraksis, det er at være opmærksom på, at vi kan ikke undgå at søge et ideal for vores ledelse. Og vi kan ikke lade være med at søge sandheden om den gode organisation. Det er nemlig en meget central pointe i det skred, der sker i filosofien for omkring 200 år siden, at det er et grundvilkår for vores måde at tænke på. Så det vi kan gøre i stedet for at lade os indfange i de her erstatningsprocesser, det er at være meget opmærksom på, hvornår det er, det sker, og hvorfor det sker. Hvorfor er der nogle mønstre, vi gentager, også selvom vi iværksætter den ene strategiproces og forandringsproces efter den anden. Også selvom vi indfører nye hierarkiske strukturer og organisationsdesign, så er der nogle ting, der bliver ved med at dukke op i vores organisationer. Noget, som både ledere og medarbejdere bliver ved med at gøre, og som ikke hverken ledere eller medarbejdere nødvendigvis er opmærksom på, hvorfor de gør. Så det, jeg er ude efter, det er i høj grad, at lederne forholder sig meget konkret til, hvad det er, der er på spil i deres egen organisation. Hvornår gentager de her mønstre sig? Hvorfor gentager de sig? Og det vil sige, at i stedet for at søge ud af deres egen organisation, når de skal blive bedre ledere, søge på kurser, uddannelser, læse bøger, gå til foredrag og alt muligt andet, som er meget op i tiden, så kunne jeg godt tænke mig, at ledere de bruger noget mere tid på at forholde sig til de helt specifikke strukturer, der kendetegner deres egen organisation. Fordi det, der er karakteristisk ved de stærke strukturer i vores måde at tænke og handle på, det er, at selvom der er noget, der går på tværs af alle mennesker og alle organisationer, så er der altså også noget, der er meget specifikt for det enkelte menneske og den enkelte organisation, og det er lederen nødt til at forholde sig til meget konkret i hverdagen for at kunne udvikle virksomheden på virksomhedens egne præmisser.
En meget central pointe i min bog er, at hvis vi skal kunne arbejde med nogle af de her strukturer, som kendetegner vores måde at tænke og handle på i virksomhederne, så skal vi også udfordre og lave nogle nye metoder til at lære vores organisationer at kende. For når vi laver spørgeskemaundersøgelser, så er det os, der bestemmer, hvad der bliver spurgt om, og dermed også os, der bestemmer, hvad der kan svares. Og det samme gør sig gældende, når vi laver fokusgrupper og når vi laver andre typer kulturundersøgelser. Så det, jeg er ude efter, det er altså nogle nye måder at komme i kontakt med vores organisationer på. Til det har jeg blandt andet udviklet en metode, som hedder stafetanalyse, som går ud på at demokratisere den magt, der ligger i at stille spørgsmål. Jeg sætter kort sagt nogle stafetter i gang forskellige steder i en organisation, og stafetten går ud på, at man skal stille spørgsmål til en anden i eller omkring organisationen. Man må selv bestemme, hvad man spørger om, man må selv bestemme, hvem man spørger. Og de spørgsmål bliver sendt videre, og når det hedder stafetanalyse, så er det fordi, at når spørgsmålet er kommet til modtageren, så skal modtageren ud over at svare på det spørgsmål, han har fået, sende et nyt spørgsmål videre. Al den data, der bliver genereret, når en organisation stiller sig selv spørgsmål, kan man bruge til at lave statistik og lave forskellige hypoteser om grundlæggende antagelser om, hvad det er, der rører sig i organisationen. Og det vil sige, at lederen og for den sags skyld konsulenten får dermed et andet indblik i, hvad det er for nogle roller og hvad det er for nogle relationer, der egentlig styrer adfærden og regulerer adfærden i organisationen, og dermed et indblik i, hvad det er, der gør, at tingene ser ud, som de gør, og måske bliver ved med at se ud, som de gør. Bogens målgruppe er studerende på diplom- og masteruddannelse i ledelse. Det er jo en bog, der handler om det, der går på tværs af ledelsesdiscipliner og teorier, og den er skrevet ud fra en betragtning om, at det kan være rigtig vigtigt for studerende i ledelse at forholde sig kritisk til de teorier, de bliver undervist i. Og så er bogen naturligvis også til ledere, der har lyst til og ikke mindst mod på at udfordre deres forestillinger om, hvad god ledelse er.